kommer garanteret et eller andet ind for højre her. Prøv at se her. Skal vi se, hvad det er? Skal vi slå det ihjel? Ja, yeah, let's kill it. Vi er ikke nogen wusses. Slår det bare ihjel, gør vi. Hey, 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 guys and girls, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min aller første episode af Osiris New Dawn. Og jeg ved godt, det er mit aller første afsnit af noget helt andet end Ark Survival Evolved. Og det bliver spændende at se, hvad det her det går ud på. Så hvis jeg har kunnet læse mig til, så er det lidt aller Ark, bare i månebasis, kan man sige. Så bagover med mig, må jeg hellere sige, når jeg siger, at det her, det bliver helt ude, hvor jeg aldrig har været før. Og jeg glæder mig uhyrelig meget til at komme i gang. Jeg starter op i en single player, og jeg tænker, vi skal se sådan her ud. Jeg ved ikke ret meget om det her. Customize. Hvad kan jeg customize her? Nej, detail. Nej, der kan jeg lave sort. Rød, og så kan jeg lave hvid ananas. Jeg skal lave den sort. Lave den rød. Sort. Hvid. Og det bliver cirk. Create. Alien attack. Det bliver sjovt, det her. Se, hvad dalen det her det går ud på. Så points per level up. Jeg skal godt have noget med lidt mere XP gange 2. Let's hit it. Guys and girls, velkommen til Osiris New Dawn. Så vi startede ind. Protheus, third moon of et eller andet, lalala. What? Suit breach. Hvad er det? Hvad skal jeg? Okay, og hvad kan den der? Open survival kit. What? Hvorfor er jeg ved at dø? Er jeg ved at dø? Critical breach. Scheisse mand, jeg er ved at dø allerede. What? What? Så jeg skal bruge tape for... Ej, det mener jeg ikke, vel? What? Der kan jeg ikke få noget af. Hvorfor kan jeg ikke det? Hvad er det her? Fedt. Kan man gå i kog? Nej, kan man ikke. Og hvordan går jeg med inventory?
press V to toggle. Ah, nice. Så det her, det er mig med mig. Så, men drenge og piger, det her, det er Osiris New Dawn. Som er sådan et Ark lookalike spil. What? Fix. Er jeg død? Eller hvad? Ja, det er så groft af det her. What the fuck? Nej. Jeg vil bare gerne leve. Hvordan går jeg i inventory? Sådan noget options, lad os se. Rip. Jeg dør så meget. Go to the structures in your character. There. Kom nu. Det her, det var næsten for tæt på det her. Shit, man. Save progress. 25% health plus save game. Okay. Nice. Nå, I må lige bære lidt over med mig her, fordi jeg har ikke rigtig lært noget omkring, hvordan jeg lige gør det ene og det andet her. Hvad er der? Okay, ikke det. Fedt. Bliver nærmere nu. Vi må se, hvad delen vi kan finde her. Nå, men det er sådan et lookalike ark, og det er derfor, jeg tænkte, vi skulle ind og prøve det her. Se efter, hvad delen det her det er for noget. Om det er noget for mig? Fordi jeg ved, både Slipgator, XP Crafted, jeg ved også, at Keen er i gang med det, og tænkte jeg, ved hvad? Det må vi også hellere prøve det her. Så F. Oh, nice. Kom så, F. Kan I ikke have mere, eller hvad?
Lad os se. Hvad er det der? Fordi, fordi det er sådan, lige snart jeg går i de der ting der, så sker der et eller andet med min gear her i hvert fald. Så meget af det har jeg da for nu i hvert fald. Så se her. Bum. Bum. What the crap? Hit. Det var meget mindre sådan lidt Minecraft der, så lige pludselig. Intet ondt omkring Minecraft. Overhovedet. Lad os se. Kan vi så med den her? I gør en fløjtende fis. Structures. Habitat. Steel, hvordan? Utilities. Forge. Depository. Beacon. Okay. No. Chemistry table. Bed. Computer disk. Storage locker. Water reclaimer. Nice. Men det er sådan et early access game, det her. Faktisk nøjagtigt ligesom, jeg vil sige, Ark er stadigvæk. Selvom man kan sige, Ark er jo noget ekstremt langt i forhold til deres proces med at ligesom at få udviklet nogle fede ting, blandt andet med DLC'en der, Scorched Earth, der kom. Og udvikle hele tiden, og det kan man jo så også håbe, det her spil her det eller andet sted gør. Jeg synes i hvert fald, at grafikken den er tilfredsstillende. Så skal jeg så ligesom bare lære det her spil her igen. Create a color koloni. Hvad det er, skal vi kalde den? Hvad skal vi kalde vores koloni? Vi skal et eller andet sted, vi skal også have lavet også en army. Hvad kunne være nice at have som army? Jeg tænker sådan, jeg ved, Kim bruger den der dude army hele tiden. Hvad skal vores hedde? Fyr det op for den nede i kommentarerne. Og selvfølgelig som altid, husk det nu. Hvis du rigtig, rigtig gerne vil se mere Osiris New Dawn Ark Survival World, så er du nødt til at fyre op for de likes der. Og det gælder det gælder jo som sagt også det her. Så det er jo kun, det er kun mega fedt. Og jeg glæder mig en sted til at se, hvad det her det er. Adapt to go house made into items. Ja, jeg ved godt, jeg har sådan en barracks. Altså, jeg ville hellere have sådan en forge der. Hvordan får jeg den? Not enough minerals. Det betyder, I vil have mig ud på det der. Nå. I vil have mig ud at gå, hva'? Altså, jeg har lige PC, der har jeg det jo rigtig godt. Jeg kan ingenting. Nå. Og det er jo noget med, der er aliens i det her. Jeg har det altså ikke særlig godt med aliens og sådan noget. Generelt med overraskelser og sådan noget. Så det er bare lige sådan, I ved det. Jeg kan ikke se, hvor meget weight jeg har, sådan noget pjat. Missions. Is it a single person in if also receives a help or so? After you've been activated, a delay time will begin. You will not be able to use the until the time is reset. Also restore oxygen while inside any pressurized structure. Okay, nice. Okay, så det er missionen lige nu. Grunden til, at vi spiller på en singleplan lige nu, det er simpelthen fordi, at jeg rigtig gerne lader spillet at kende, før jeg bare giver mig et kast ud og måske blive rated eller på anden måde lave et eller andet fikundæk med alt muligt andet. Så jeg vil rigtig godt lige lade spillet at kende, også i forhold til med det her F-activate. Nice. Search for minerals to build forge.
What? Så så sig G. Nå. Lad os så se her. Så jo, altså jeg vil rigtig gerne lige lære spillet først at kende. Og det håber jeg, I har fuld forståelse for noget. Og så håber jeg, at I naturligvis, som jeg lige tidligere har sagt, at det er noget, I synes mega godt om det her. I synes i hvert fald, det ser mega, mega fedt ud. Så... Og det er ikke fordi, jeg på nogen måde har tænkt mig at stoppe med Ark på nogen måde. Men Ark er også begyndt at nå i nogle processer lige pt, hvor der er at jeg vil ikke sige, at man har svært ved at finde motivation i det, men man skal et eller andet sted, man skal... altså lad mig sige det sådan, det var på alle måder rigtig godt, at der kom den nye DLC der. Og det ved jeg også, at der er flere YouTuber, der et eller andet sted har synes, at der har manglet et eller andet i forhold til det. Så lad os se her. So is the plan for the rack materials to start building Forge? The forge is an outdoor crafting table that can be used to build more complex materials that are needed to expand your base to more useful and fortified settlement. Navigate to the utilities tab inside the character menu to view the build requirements. Okay. And where are all these aliens things? What is this? Tell me. What? Hvad var det? Hvad var det? Ej, nej. Jeg kan godt se, hvad det er. Det er en eller anden ting. Og nu bliver der storm også. Fantastisk. Freaking fantastisk. I'm watching you, man. Kommer garanteret et eller andet ind for højre her. Prøv at se her. Skal vi se, hvad det er? Skal vi slå det ihjel? Yeah, let's kill it. Vi er ikke nogen wusses. Slår det bare ihjel, gør vi. What? Åh, vi fik det. Fedt. Det er beast. Og der er flere gespenst efter os. Kommer I bare. Nå. Delen er det henne. Hvor er vi henne? Vi er hjemme her. Hyha. Hvad er det, blinker der? Hvorfor kan jeg ikke høste det? Høst. Altså. Det er sådan noget, jeg lidt savner måske. Det var måske at vide, hvordan sådan nogle ting, der de ser ud. De ting, der vi skal bruge. Det kunne jo være rart. Tænker jeg. Kan jeg heller ikke høste? Hvad med weight og sådan noget? Skal man ikke upgrade sig selv i levels og sådan noget? Åbenbart ikke. Iron resource. Ja, jeg ved godt, der er en iron.
Og hvad er det? Hvad siger man? Se her. Alien meat, aluminium, iron. Så se, utilities. Titanium. Vi skal få noget titanium, så. Hvis vi får bygget sådan en... Sådan en i første forsøg her. Det er jo mega nice. Hvad er det? Iron. Rip, mand. Lad os se her. Og hvad er det? Hvad er det? Plutonium. What the crap? Er det ikke det sådan noget super, man har bygget af? Overencumbered. Lol. Kan man så droppe noget af det her? Fis her. Okay, det gør man på højre klik. Fedt. Se utilities. Vil det sige, at vi skal ikke bruge det der aluminium til noget? Vi skal ikke bruge det til en skid. Og så slipper vi rundt på det alligevel. Ud med det der pang. Den anden, ja. Og hvad kan du så? Du kan... what? Hvad er det? Hvad er det? Nej. Kom så meget til at dø, det her afsnit. Yes. Vi fik den. Vi fik den del med Konak. Yes. Nice. Nice, man. Kom så her. Nå. Kom så her, Robo Me. Eller hvad det egentlig jeg nu skal kalde dig. Mm-hmm. Er det godt, eller ej? Nå. Måske er det mest håbelige sted at bo, måske. Ever, det finder vi ud af. Jeg ved bare, om vi bliver angrebet bagfra på den tidspunkt. Bagfra. What? Nå. Jeg synes måske ikke helt grafikken er måske ikke sådan, at jeg sådan synes det er sindssygt vildt, men det er meget sådan kvali, altså sådan, det er ikke, men alligevel, man er så lidt med hallo, kom nu her. Men
Som altid. What? Kan ikke toggle mit kamera herinde? Men, som altid. Hvis I rigtig godt kunne tænke jer at se mere af UC's New Dawn, så giv det et like. Og husk at skrive eller trykke subscribe til min kanal for endnu mere spændende episoder af enten UC's New Dawn eller Ark Survival Evolved, som I selvfølgelig ikke stopper med at spille på nogen måde. Fordi vi hygger os ind i Ark, og det gør vi. Det er mega, mega fedt. Så husk at smadre den der like-knap der, som I plejer at gøre. Og husk endelig at skrive, hvad I nu end måtte have lyst til. Skriv til mig på Snapchat. Like mig på Facebook, så kan vi også skrive derinde. Altså, jeg skriver hellere end gerne mere. Så, men tusind tak, fordi I så med i det her nye afsnit af UC's New Dawn. Vi ses, og kan I have en fantastisk fed dag. Hejsa.